Det kan også tage stillbilleder, kan I ikke? Jo, ja, det kan jeg også. Så er det vildt. Det får. Tilbage. Og så kommer høj det her. Hov, der er fisk. Ja, det var også her. Står der og 135. Der var mere. Nej, det er ikke fordi, det er så meget igen. Vender vi til sidst væk mod hovedstaden København, ja, der har vi også pilserne fra Falkejagtens storhedshistorie af centret. Det var da kongen havde sin Falkegård. Og en af de sidste officielle kongelige falkejagter, den blev afholdt i 1803. Der drog kongen ud på jagt på Amagerfælled sammen med sin falke og sammen med hertugen af Gloucester. Men så var det jo en skydevåbnet blev opfundet, og falkejagten vidste noget af sin interesse. Men det har der fået opblomstring den dag i dag. Det moderne mennesker har fundet ud af, at det er en storslået ting at bevæge sig ud i natur med sin rovfugle. Det er værd. Ja, hun laver nogle rigtig flotte vendinger. I kan også se, at den har sådan nogle læderrem om benene. Ja, hun flyver rundt derude bagved, har fundet en god vind. Kan I se, hun styrtdykker? Altså, det er billedertrappen, det vil sige, hun slår duen ned i jorden. Nina, hun skal komme ind fra den rigtige retning. Det vil sige, at hun skal have vinden imod sig. For som med alle andre rovfugle, så har de lidt svært ved at bremse i medvind. Men her, der fik hun så duen. Jeg kan høre, at Ena, hun sidder og snakker lidt. Og det gør hun, fordi hun er tilfreds med det bytte, hun nu har fanget. Nu får hun så lige lov til at tage et par bidder af duen, inden hun får sin belønning. Nu har jeg så også lige mulighed for at se en vandrefald uden hætte på. Nej, det er ham der manden, der red på hesten. Den er sjov. Så hvis I ikke kan se en, så har I altså glemt brillerne derinde. Jeg kan også se, at hun nyder rigtig godt det her dejlige gæseværk. Skal nok få lov til at se hende på det tættere hold. Prøv at lægge mærke til, hvordan hun bremsede. Hun slinger faktisk med hele kroppen, og det er altså fordi hun er så kropstung, at hun ikke har andre måder. For man har set Stella sådan fange havfugle i luften.
så kan I også prøve at se, at det er den måde at bevæge sig på. Det er såkaldt ørnegang. Det er sindige skridt, som minder om fortidssøjlers måde at bevæge sig på. Den har også en dansk relation. Det var den danske opdagelsesrejsende Vitus Bering. Han der i sin tid kortlagde vandvejen mellem Asien og Amerika, det såkaldte Beringstræde. Han var på endnu en ekspedition i 1730'erne for at udforske plante- og dyreliv. Og med sig på sit hold, der havde en ung tysk læge og forsker, Georg Wilhelm Steller. Og det var denne unge Steller, der så og beskrev denne ørn, som vi ser siddende her på forvisningspladsen, Stellersørnen. Men der er jo ved at have slugt det i. Ja, selvom man er en stor fugl, så behøver man jo ikke sluge maden. Man kan sagtens sidde og pille den stille og roligt. Ja, så lige med hvem der kigger på hvem. Jo. Se, hun er stor. Hun har et vingefang på størrelse med en musvås. Ja. Tak for i dag. Tak fordi I besøgte os her på Ørnereservatet. Hvis udstillingen om café har åbnet en lille halv times tid nu. Ja, det er en musvåd derude til venstre, som godt ved, hvornår vi er forevisningstider. Som sagt, så har vores udstilling om café åbnet en lille halv times tid nu. Og jeg vil benytte anledningen til at annoncere vores nyeste bog, Stormen i vingerne, hvor I kan læse meget mere og se meget mere om de rovmuligheder her hos os i dag. Det kan I selvfølgelig erhverve til vores butik, og vi nedlægger en original printepapir som bogmærke.